Jeg ved ikke, hvad du gerne synes, men min dør lige om lidt, fordi der kan man spare altid. Jeg er lidt død. Og så fik jeg power på min gun. That's a good job, mate. What happened? Oliver, du begynder jo aldrig. Hylkeland. Hvor fanden bliver det? Vi har pointet, kom så! The control point is being contested. Nå, det sker bare ikke! Var det dig, der var spy? Ja, det var. Ja, det var det. Og jeg traf det. Jeg Hold kæft, hvor er min pistol god, mand! Kasper, ved du hvad der er ikke? De der kasser, de der mænd, de der logo. Hvad er det egentlig, Kasper? The final control point is being contested. Og hvor er han? Hvor er du, Kasper? Kasper, hvor er du? Jeg er lige her! Jeg slupper dig der. Okay, Du karter dig efter mig, mand. Jeg elsker min pistol, mand. Min kniv kan jeg bare så ikke så godt lide. Jeg tager altså den der i stedet. Jeg tror min pistol efter. Han kunne se det, fordi at, jeg var ham. Når jeg får knife en masse, så får jeg den der, hvor I dør på første hug, når jeg stikker jer. Den har jeg. Jakob, hold op! Oliver, så er der jagt. Han er her omkring. Jeg kan lige droppe her. Nej, vi skal droppe. Kan du få jer? No. Hvor sygt. Alligevel. Ja, jeg dræbte lige en mand. Nej! Nej, ikke sikkert nok. Ja. Nu er der en, der har pillet med min... Er det sådan, det er? Der er 4! Jeg vil lige så godt tage mig til at bygge. Kasper, jeg er med min base, hvis du vil have mig. Jeg har kun 14%. Nej, jeg har kun 14 i liv, så derfor. Og nu Oliver har også. Så. Nu kan du få jobbet. Oliver, prøv at kigge på siden her. Jeg skulle da ikke, hvor I plejer at være. Oliver, kigge. Prøv lige at se. Oliver, bam! Mini sentry, bygge det der. Se, hvad sagde du? Nej, det var hacken. Jeg stod op i tårnet og snipede den med min pistol. Men der var et hashjern. Der var et hashjern, helt ærligt. Lige chance. Jeg vil lige vinde hashjern. Hold. Jeg vil ikke engang ham der. Jeg er rigtig god til spy, når jeg skal skyde langt.
Han fik mig. Jeg skal det hele tiden. Jeg kan godt lide det. Nu kan vi alle sammen. Okay. Er der ikke nogen, du skal lide at spise? Jeg har spist 2 stykker kage hos min farfar og farmor, på grund af min farfar blev 75. Jeg skal til skole. Jeg elsker at varme alle mine frames, det er på 60. Ja. Eat it. No, jeg vil ikke dø. Lad være med at slå mig. Eat it. Lad være med at slå mig. Jeg har mistet mit hoved. Har du mistet dit øje? Nej, jeg mistede mit hoved. Har du mistet dit øje? Jeg sagde hoved, ikke øje. Hvis det var hoved, hvis det var øje, så ville mit hoved nok også være væk. Et sniperskud, jeg fik i hovedet, ikke også? Alert. The control point is being contested. Majestic Fire Creature. Come on, Majestic Fire Creature. What? Ja, jeg synes også, det der var læk. Alert. Our control point is being captured. Hey, lige en advarsel, Oliver, der er en spøj efter dig. Jeg sagde det! Der var en spøj efter dig, og det var ikke mig. Jeg er ikke over ved jer. Hey, jeg fik den der sindssyge ting, ham der han nakkede hele tiden alle med. Jeg fik dig. Jeg vidste ikke, at det var dig. Nej, overhovedet ikke. Jeg vidste ikke, at det var dig. Hvad skal jeg skifte ud? Jeg har 2 medic skyder. Den kan jeg godt lidt. Ej, jeg vil ikke være ham der. Så kan Rasmus opdage mig. Det er dit navn dernede under. Ham her. Og jeg siger ikke, hvad han hedder. Jeg kan godt lide mine frames, de bare kører på. Ja, helt klart. What? Hvad så der din? Hey, Kasper. Ja. Er du spy? Har du nogensinde købt noget inde i den her shop? Nej, jeg har aldrig købt noget inde i shoppen. Jeg ville have en robot, fordi jeg kunne aldrig finde dem. Så jeg ville have bare en, som så var det rigtigt. Er der også noget mælk på gaden, hva'? Hvad? Noget mælk på gaden, mand? Tror du, er noget her? Hvad? Mælk på gaden? Hva? Tror du, er noget? Gå bare derfra, der spiller. Kom her, så spiller du mælk på gaden, hva'? Bare til mig. Jeg troede... Hvem spiller musik? Det er ikke mig. Skal det blive en The control point is being captured. You know that the fun is a son of a bitch. Du kan lide det. You are the son of a bitch. Hvor er I alle sammen, mand? Åh. Medic. Jeg står i et kort i et hjørne. Jeg bare kan gå op i luften. Nej, man står her, fordi... Så
mysterious body creature. Min friend begynder at lægge lidt nu. Ja, ting. Det er ikke til. Nej, Oliver, det er slet ikke mig. Min friends kommer langt ned nu. Men det var sådan for en kugle. Du så sgu da, jeg forbandede mig, Oliver. Hvad? Oh, kill. Hey, Rasmus! Rasmus! Hvad? Dø! Ja. Dø! Nej! Jeg sidder og skyder efter dig, din fucking undviger! For helgoland! The control point is being contested. Dø! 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 Haha, jeg fik ham. Dø! Nej! Det er sgu da endnu mere nej for mig, mand. Min friends begynder at lagge nu, så jeg lægger. Jeg vil prøve at lave en ekstra lang episode endnu part. Extra large. Extra large. Ekstra large fra underperforming. Den størrelse er ikke tilgængelig. No! Nej, ja, jeg fik ham. Ej, jeg fik rabbit bacon. Au! Jeg fucking hader jeres venner, mand. Jeg sparer sammen til at få sådan en... Eller var det der bøvs i helium? Jeg bruger min pistol nu. Og jeg har... Nej, det behøver små børn ikke at vide. Nå. Oliver! Adjø! Au! Oliver! Dø! Jeg advarer dig! Hold kæft, hvor er jeg svedig i hænder, mand. Lige om lidt, så åbner jeg kraftigt vinduet, mand. Det er ikke til at sidde her, mand. Spade. Jeg fik en af sniper. Ved du godt, at Niklas han er bøsse? Ja. Kommer bare det der. Ved du godt, at Niklas han er bøsse?